Velkommen til dette års VLOG og GMO-kontroltræning. I den her træning vil vi først gå igennem noget omkring lovgivning og GMO generelt, og herefter går vi mere specifikt ind i nogle af kravene i standarden. Først lidt omkring lovgivning. I starten af 00'erne, der kom der nogle EU-lovgivninger omkring genmodificering. Der kom en forordning omkring genetisk modificerede fødevarer og foderstoffer, herunder noget omkring mærkning. Så kom der også noget omkring sporbarhed og mærkning af genetisk modificerede organismer og sporbarhed af fødevarer og foder fremstillet af de her genetisk modificerede organismer. Og der blev stillet nogle krav til sporbarhed i forhold til GMO og produkter, der var fremstillet med GM-materiale. Men der er et smuthul i den her lovgivning fra EU. Hvis dyr de fodres med foder med GMO, så skal man ikke deklarere det på fødevarene fra de her dyr. Det skal for eksempel ikke deklareres på mælk og æg, men fordi man så har den her VLOG standard, så lukker man det her hul i lovgivningen. Og VLOG det står for Verband Lebensmittel ohne Gentechnik, og det står for Forbundet for Fødevarer uden Genteknik. Så hvad er GMO eller GM egentlig? GMO betyder genmodificeret organisme. Og det betyder, at man kan indføre gener fra f.eks. andre arter i laboratoriet, som man ikke kan indføre ved at lave en traditionel krydsning. Der findes både genmodificerede planter, dyr og mikroorganismer. Et eksempel på det her genmodificering er, at man kan tage et gen, der er god til at modstå tørke og putte ind i en plante, så den bliver god til at modstå tørke. Og GMO og GM det bruges lidt i flæng og betyder egentlig det samme. I DLG har vi både VLOG og GMO Control. Det er sådan, at alle lokationer, der har en GMP Plus certificering, de har også GMO Control i stedet for VLOG. Og det her GMO Control, det er et tillæg til GMP Plus standarden. Kravene i de to standarder er præcis det samme. Det eneste forskel det er, at der skal stå GMP Plus GMO Control på følgesedlen i stedet for VLOG Verified. Men det kommer jeg også ind på lidt senere. Så hvorfor har vi den her certificering i DLG? Så VLOG og GMP Plus de har lavet den her standard, der beskriver kravene til håndtering og salg af de her non-GM produkter. Og den her standard den dækker både produktion og håndtering af fødevarer og foder og også dyrehold, men det er ikke alle af de her tillæg, vi har i DLG. Når en vare så sælges som VLOG eller GMO Control, så er det kun garanti for, at vi i DLG overholder de her krav til non-GM. Og det startede i DLG, fordi at Arla havde et ønske om GM-frit foder. Arla oplevede en øget efterspørgsel fra de tyske kunder omkring det her. Og Arla giver også et øget tillæg til landmændene per kilo mælk, hvis de fodrer deres køer med non-GM foder. Der er en grænse for, hvor meget GMO der må være i fodret. Den her grænse den ligger på 0,9%, så GMO-indholdet må ikke være over 0,9% i det foder, vi udleverer. Men selvom der er en grænse på 0,9%, så betyder det ikke, at man kan lade være med at lave tiltag for at forhindre at få GMO i sit foder, selvom man stadig holder sig inden for den her grænse. Standarderne siger, at tilstedeværelsen af GMO-indholdet skal være utilsigtet og teknisk uundgåelig. Det vil sige, at man skal gøre alle steps, der er nødvendige for at undgå, at der er GM i sit foder. Og hvor har vi så risikoen for foder for GMO i DLG? Det kan komme fra de her følgende produkter. For eksempel soja, hvor en meget stor del af verdensproduktionen indeholder GM i soja, og det kommer primært fra USA og Sydamerika. Der kan også være GMO i majs, som også er en stor del af verdensproduktionen i forhold til GM-majs. Det er kun tilladt at dyrke GM-majs i få lande i EU. Der kan også være GMO i raps, og de kommer primært fra Nordamerika, og det er ikke tilladt at dyrke raps med GMO i EU.
Og det samme med sukkerroe, det er også en risikovare, primært dyrket i Nordamerika, og det er ikke godkendt at dyrke GMO sukkerroer i EU. Nu dykker vi så lidt ned i de forskellige krav i standarden. Standarderne siger, at vi skal altid have en risikoanalyse, og den skal være dokumenteret, og de her risikoanalyser de ligger inde i DLG's ledelsessystem. Risikoanalysen skal dække alle relevante produkter, procedurer og processer på lagrene og fabrikkerne i forhold til det her V-log og GMO-control. Så skal man risikovurdere, hvad der kan gå galt, og hvad er sandsynligheden for det. Og så skal vi risikovurdere, hvordan vi undgår, at der kommer GMO i vores varer. Og det er også en risikoanalyse at lave en håndtering af varer ved både non-GM og GM, hvis man har begge på sin lokation. Så skal man risikovurdere sin rengøring. Det kan for eksempel være, har vi brug for adskillelse et sted, og hvordan undgår vi kontaminering. Varemodtagelsen og vareudlevering skal også risikovurderes. Og så til sidst, så skal der også være en risikovurdering for transporten. Hvordan sikrer vi, at vores varer ikke bliver forurenet med GMO under transporten. Så er der også noget i standarderne omkring adskillelse, altså det her med, hvordan undgår vi så, at vores varer bliver forurenet med GMO. Varerne skal selvfølgelig være adskilt, så man undgår sammenblanding, og det kan man gøre på 2 forskellige måder. Man kan gøre det fysisk, det vil sige, at man har for eksempel et dedikeret lager til V-log eller GMO-control varer, eller en separat produktionslinje ude på fabrikkerne. En anden måde at gøre det på med den her adskillelse er, at det kan være tidsadskilt. Man kan køre for eksempel på fabrikkerne et produkt ad gangen, hvor man kan så have et rengøring batch indimellem. Og den her adskillelse skal man sikre med nogle procedurer, og vi kan sikre den med, at alle vores varer også er tydeligt opmærket. Der er også noget med mærkning i forhold til standarden. De her V-log GMO-control varer, de skal være tydeligt opmærket. Hvis det er pakkede varer, så skal det stå på etiketten, og hvis det er løs varer, så skal det stå på indlægssedlen eller følgesedlen. Og det der skal stå, det er V-log verificeret eller GMP+ GMO controlled. Og det her er et eksempel på en indlægsseddel. Den øverste del, det er en ikke V-log vare eller GMO control vare. Så der står ikke noget omkring det her V-log verificeret eller GMO control, mens den nederste del er et eksempel på, hvor at der står V-log verificeret, eller der kan også stå GMO control. Og det er vigtigt, at den her sætning V-log verificeret eller GMO control også står på følgesedlen. Det er ikke nok, at der bare står V-log i navnet på varen. Hvert år skal der også laves en leverandørevaluering. De her V-log eller GMO control certifikater fra vores leverandører, der leverer V-log eller GMO control varer, de skal tjekkes 1 gang om året. Og det er råvaregruppens ansvar inde på hovedkontoret at tjekke alle de her certifikater. Og hvis det er, at råvaren ikke lever op til kravene, så skal vi gøre indsigelser eller en reklamation imod leverandørerne. Der skal også altid være fuld sporbarhed på vores V-log og GMO control varer. Vi skal altid kunne identificere leverandøren og den dag vi har fået det leveret, i hvilket mængder vi har fået det leveret. Vi skal altid kunne identificere varenummer og batchnummer og hvor vores varer har været opbevaret henne. Og så skal vi kunne identificere hvilke biler der har kørt vores varer. Det kan være at de er blevet forurenet under transport for eksempel. Vi skal selvfølgelig kunne dokumentere hvilke kunder der har fået varen og leveringsdatoen. Og standarden siger, at man skal kunne udføre den her sporbarhed inden for 1 arbejdsdag. Der er også en procedure, hvis der skulle være nogle problemer med vores V-log eller GMO control varer. Der er en dokumenteret procedure i vores ledelsessystem for krisehåndtering og tilbagekaldelse. Og den beskriver de nødvendige aktioner, der skal tages, hvis det er, at vi får en tilbagekaldelse, og hvem der skal kontaktes. Det kan være, at varerne for eksempel skal sættes i karantæne.
Så skal vi notificere myndighederne, og vi skal også notificere hovedkontoret på den standard, der følges. Altså det er så i det her tilfælde VLOG eller GMP+. Og vi tester det her tilbagekaldelsesøvelse. Vi laver en tilbagekaldelsesøvelse i kvalitetsafdelingen en gang om året. Der skal også tages nogle analyser af de her VLOG og GMO-control varer. Det her det er analyser af de indgående råvarer, vi får ind. Og der skal tages en analyse for hvert batch, der er vurderet som en risikoråvare. Og det er primært på bulken, at vi har de her risikoråvarer. Det kunne for eksempel være majs. Prøver til analyse de udtages efter en prøveplan, der er lavet, og en beskrevet prøveudtagningsmetode. Og hvis vi køber nogle non-GM varer hjem, så kan vi konvertere dem til en VLOG eller GMO-control vare, når vi har analyseret dem. Og de her analyser er blevet godkendt. Og de skal altid analyseres på et VLOG eller GMO-control certificeret laboratorie. Så skal der også tages nogle prøver af udgående varer. Der udtages læseprøver af alle forsendelser eller udlevering. Det gælder så ikke for bulken og HGT, fordi de har de her prøver fra de indgående varer. Der skal tages et vis antal stikprøver af de her udgående varer hvert år, og det skal man gøre ud fra en tabel, som der kommer lige på næste slide. Og de her prøver sendes så til analyse for GMO. Og antallet af prøver det afhænger af, hvilke mængder man håndterer på sin lokation. Og det er det, den her tabel den viser. Den øverste del, det er varer, hvor at man kun har VLOG varer eller GMO-control varer på sin lokation, så der er ikke særlig stor risiko for kontaminering fra andre varer. Mens den nederste del er, hvor man skal tage prøver ud fra, når man har begge dele på sin lokation, når man har nogle GM-varer på sin lokation sammen med sin non-GM-varer. Og man kan se, at der er stor forskel på, hvor mange prøver der skal tages, alt efter om man har risikovarer på sin lokation. Så kommer der et analysesvar tilbage, og det får kvalitetsafdelingen. Hvis der er under 0,1% GMO i prøven, så skal der ikke tages nogen aktion. Hvis der er mellem 0,1 og 0,9% GMO, så har standarderne et skema, man skal udfylde, hvor man blandt andet skal vurdere, er der nogle steder, hvor det her GMO kan være kommet ind. Man kan stadig bruge fodret som VLOG eller GMO-control foder, fordi det ikke overskrider den her grænse på 0,9%, men man skal lige lave nogle undersøgelser af, hvor det muligvis kan stamme fra. Og hvis der er over 0,9% GMO i det analysesvar, der kommer tilbage, så kan vi ikke sælge varen som VLOG eller GMO-control. Hvert år så skal der også laves et intern audit i forhold til det her VLOG og GMO-control. Og det skal dække alle aktiviteter, der er på en given facilitet. Auditor må ikke udføre sit eget arbejde, det vil sige, at jer der sidder derude og arbejder med det, må ikke lave audit på jeres eget arbejde. Der kommer en fra kvalitetsafdelingen og laver audit, og det dokumenterer man i en auditrapport, og så skal man selvfølgelig følge op på afvigelser, der bliver givet, hvis der bliver givet nogen, og de skal selvfølgelig også lukkes. Der er også nogle eksterne audits på de her standarder. På VLOG, der er det en gang årligt, mens GMO-control kun er en gang per certificeringsrunde. Det vil sige, det er en gang hver tredje år, når lageret også auditeres med GMP+. Det udføres af en tredje part, som er DNV, det norske Veritas. Og de her afvigelser, der har fundet i forbindelse med det eksterne audit, de skal lukkes, før audit kan godkendes, og man kan forny sit certifikat. Der er også noget omkring træning i standarden. Standarderne siger, at alle medarbejdere, der er involveret i håndtering af VLOG og GMO-control varer, de skal være bekendt med kravene til de her standarder, før de må begynde at udføre arbejde i forbindelse med VLOG eller GMO-control varer. Alle nye medarbejdere, de skal også trænes, når de starter,
De skal for eksempel have det her træningsmateriale, og så er der også noget sidemandsoplæring. Og så siger standarden, at man skal have en årlig gentræning, som skal dokumenteres. Så jeres træning, I gennemfører nu, bliver dokumenteret og registreret i DLG Insight. Tak for din opmærksomhed i forhold til V-Log og GMO Control træning. Hvis du har nogle spørgsmål, så kan du altid henvende dig til kvalitetsafdelingen.